Okay, så jeg vil lige lave en hurtig videoguide til jer nye brugere, eller jer der vil bruge Last.fm her på Sabo. Så det du gør, det er at du går ind på www.last.fm, og du opretter en bruger ved at trykke login, eller start your profile, eller noget der. Jeg har allerede en bruger, den hedder Frederik GH, som du kan se der. Så jeg vælger lige at logge ind her. Når du så kommer ind på Last.fm, så kan du nogle ting herinde. Som for eksempel, at du kan tilføje dine venner. Jeg har nogle venner lige nu. Friends listening now. Der har jeg Robin, Lasse, Mathias, Diplex, også kaldt Christian, og Hanna. Men jeg har min profil liggende heroppe, og den vil jeg lige gå ind på en gang her. Lige nu der kan man se, jeg hører ikke noget musik. Og jeg har så mange plays. Jeg har 24 love tracks, et playlist og et shout. Og mit shout der ligger hernede, det er fra Last.fm. Jeg kan se mine top tracks, som der er Linkin Park. Det er Linkin Park, Noisy Taylor Swift. Damn. Nå, Linkin Park, Tune Boy, so on. Top artist, lige så. Du kan se hvor meget Linkin Park jeg har hørt. Du kan se mit bibliotek, hvad jeg hører mest, hvor mange plays jeg har i det, mine love tracks, den mest elskede YouTube. Min seneste afspillede, de ligger her. Men du kan også, som sagt, du kan gå ind i dit bibliotek og se alt musik, personen ejer i sit iTunes, sit medieplayer, whatever. Charts. Det foregår ved, at du kan se alle samtlige plays i hele dit bibliotek, ned til bare et play. Og det gælder så også dine albums og dine tracks, hvor man kan se, at jeg har hørt Linkin Park med, jeg tror det er Numb, utrolig mange gange, ja, 74, og man kan vælge at love sine tracks. Nå, når du har signed up herinde på Last.fm, så foregår det dejligt simpelt ved, at nede i bunden, der er der en, der hedder Do More. Der har du scrubbleren, den der gør, at den overfører musikken online til din computer, helt liggende her. Og du har en til en iPod, iPhone, iPad, hvad du nu ejer her. Du trykker download, og du kommer ind på download-siden, og du trykker download now. Du får installationsfilen poppende op. Jeg ved ikke lige, hvilken browser du bruger. Chrome ligger her. Hvor du simpelthen bare trykker ja, og accepterer, som du vil, og installerer det, som du vil. Når du har fået det, så får du et program, der hedder Last.fm på din PC. Det er en lille scrumbler, som der ser sådan her ud. Den ligger hernede i din bundmenubar. Den ligger lige her, rødt i nærmest. Inde i den, der har du den her, der hedder Enable Scrubbling. Den skal stå til, så siger du det i musik. Inde på Sabo. Ja, Sabo. Der er inde i mine indstillinger. Der har vi fået en funktion, der hedder Last.fm forbindelsen. Der trykker du, og du kan se mit brugernavn står her. Du forbinder bare med din egen bruger. Når du har gjort det, så kan du bruge iTunes, Winamp, Windows Media Player eller din iPod som scrumbler. Det er op til dig selv. Jeg bruger selv iTunes. Jeg har også Winamp liggende. Jeg foretrækker dog med iTunes grund min iPhone. Nu kan du se, nu beder det mig om en iPod scrubble, fordi at jeg har min iPhone connected lige pt, og jeg hører noget musik på den, som jeg ikke har scrubblet endnu. Så det efterspørger den. Når jeg derfor er inde i mit iTunes, så kan jeg jo afspille musik, som I fleste nok har gældet jer til, og jeg spiller ikke noget lige nu, og derfor der står min Last.fm også stille, da jeg ikke kører noget. Og da jeg er connected til Sabo, viser den også, ved at jeg skriver testtag, at jeg ingenting hører, da jeg har mit normale kælenavn, hvis den ellers lige gider at poppe op, som den ikke gør. Men det har jeg. Prøv at logge ud af den en gang, for det er ret så træls, når det sker. Bam, nom. And we're back in. Anyways, vi prøver lige endnu en gang. Test. Og der kom den. Mit normale kælenavn kom der. Jeg har mit Last.fm tændt, der gør, at det synker online, og da Sabo-systemet kører over det, kan jeg derfor starte min musik, og nu vælger vi at afspille noget Linkin Park, Runaway, som I kan høre kommer her i baggrunden, som I skruer lidt ned for. Da jeg nu hører den, kan jeg opdatere min Last.fm-profil, og den på meget gerne vise, at jeg spiller Linkin Park med Runaway, og det gør den også, kan man se på den her lille tegn her, som også er på Sabo. Derfor, når jeg har connected til her, kan jeg skrive mit tag, og nedenunder ændrer mit kælenavn sig så til min musikscrubbling, som hvis nu ellers lige gider poppe op. Prøv lige refresh en gang. Så, test.
not working. Jeg skal lige fat på Robin. Nå, jeg ved det vil virke, hvis du logger ud og ind igen. Det har jeg nemlig testet. Men vi logger lige ud og ind igen. Og jeg må bare være mig til at bruge det der Facebook login. Det er meget hurtigere. Jeg har forbundet det. Anyways, vi prøver igen. Og der kom tagget Linkin Park Runway. Og den er lige så her den. Hvis jeg skifter min sang til In The End, for eksempel, så var det lige ganske kort, før at Last FM har opdaget, at du har skiftet din sang. Det har den gjort det nu, kan du se. Lige så snart, at den opdaterer her, vil den også kunne opdatere det på Sabo. Og den kom der, Linkin Park In The End. Og vi viser det her. Nu kommer der til at stå Linkin Park med In The End ned under mit navn. Sådan fungerer Sabo. Sabos Last FM. Og hvis du har forslag, så put den i Subdevelop eller Last FM tråden, så vi kan ændre på fejl og få det endnu bedre. Freddy's awesome, and I'm out.